Tales værksted, før Eggman regner vores plan ud. Jeg må løbe afsted hurtigt. Tales, jeg har den. Den sidste smaragd. Denne gang er jeg et skridt foran. Eggman. Den passer perfekt ind i min samling. Hvad får dig til at tro, at du kan snuppe den fra mig? Du bestemmer, om dine venner skal reddes, eller om du vil forhindre mig i at bruge nøgleklokken her. Jeg kontrollerede tiden med smaragderne alene. Nu har jeg nøgleklodsen, så jeg med den kombinerede kraft kan kontrollere dimensionerne for tid og evighed. Systemlader. Fokuserer enhed. Hvis bare din plan var lige så fejlfri som dit overskæg, æggehoved. Mange tak, Sonic. Altså, efter at have været ærkefjender i 25 år, har vi virkelig fundet en gensidig respekt for hinanden og... Der er gået æggekage i planen, hvis du forstår. Hvad? Jeg befriede Tails, som befriede Knuckles, som reddede Shadow, mens Tails reddede Big. Hvor er Amy i øvrigt? Har I set hende? System overbelastet. Enhed ustabil. Dimensionsbrud. Wow! Ikke igen! Tails, prøv at finde på en plan. Jeg gør det hurtigst muligt. Godt. En plan. Hvad sker der her? Jeg har fået déjà vu. Har jeg været her før? Japs, nu husker jeg det. Okay, vand, dumt. Eller værre end sædvanligt. Det som jeg er vant til, men jeg fik da vildt fødderne.
Jeg mener, Dr. Eggman. Altså aldrig. Fint, ikke bare smart. Du vil æde dine ord. Jeg tror, hvis du er den eneste her omkring, der står for at æde, fede dum Watson. Kan jeg overhovedet finde på flere æggejokes? Siger du aldrig stille? Nej, vent. Jeg har en til. Det går ikke så godt for dig. Skal vi ikke give den en på skallen? Boom! Så, hvorfor sætter du dig ikke ned og finder på flere jokes, mens jeg skyder? Virkede det? Klarede jeg det? Det går ekstremt dårligt for dig. Ikke flere jokes. Skyld! Thank you.
min sejr, Eggman. Hey, skallemagnesehår! Din skal slår revner som et Eggman. Jeg har stadig fuld kontrol over klodsen, også uden smaragderne. Jeg kan åbne enhver dimension. Hidkalde enhver fjende. Dine metalliske modstykker. Tænk lige det her ud. Situation.
kongen. Intakt. Jeg må finde den næste kærsparagd, hvis det skal forblive sådan. Tails. Så det var her, Eggman blev af. Det er som en mini-version af den såkaldte storby, han byggede. Mand, det vækker minder. Nu begynder det at blive interessant. Ved at sende tornadoen over
Dan Tails! Måske bør du slet ikke komme ned. Yeah, vent lidt. Vejledning. Okay, side 1. Okay, jeg er klar. Stoppe de slemme rækker med dem. Kom tilbage!
Batman. Det er helt fint, Omo Chao. Jeg insisterer. Det er det mindste, jeg kan gøre som tak. Okay, bare kom an. Kom til kassen, så flytter de sig. Jeps, det vidste jeg godt, Omo Chao. Det var planen, Omo Chao. Det kan den, Omo Chao. Tænkte jeg bare ville vade lige igennem lavaen. Vidste du, at du har 99% chance for at besejre Eggman? Det er godt. Hvor let. Jeg burde nok se at få skrevet mine sejrstagelser. Måske skrive dit testamente, din kæmpe blodrop.
snor på. Vidste du, at du nu har 1% chance for at tage Pac-Man? Så er oddsene vist til min forbi. Du har glemt at regne én ting med, Eggman. Og hvad er det? Jeg taber aldrig. Hvorfor kan jeg ikke bære alle ringene? Oh!
Herinde i labyrinten.
dig, fucking! Chaos! Han leder også efter den smaragd! Eggman havde vist ikke regnet med, at nøgleklodsen slap ham fri. Klodsen, han har opslugt den! Så skal der turbo! Pas på! Jeg troede ikke, at jeg skulle sige det, men jeg har brug for din hjælp. Du må stoppe kaos, før det er for sent. Så får jeg brug for den sidste kaosparagd, Eggman. Beklager, det er den eneste, der kan drive mit forsvar. Du bliver nødt til at klare dig ude. Du skal nok finde på noget. Og bagefter, når du er så træt, kan jeg endelig besejre dig og tage alle kaosparagderne tilbage. Forsøger at overtage verdens herredømme, er det så let at besejre mig, men lige så snart der opstår en lille vandskade, bliver det vildt svært. Det vil være en smule lettere med den kaosparagd, Eggman. Jeg har allerede sagt nej. Hvem det er? Hvor kommer det
Godt klaret! Så må jeg bestræde dagen igen, hva? Hvor var jeg nu? Nå jo, vent lidt! Sådan der! Held og lykke! Og husk nu, at du skylder mig en tjeneste for det her! Chaos! Jeg tager dig helt tilbage til 1999! Troede du lige, du kunne overliste mig? Ikke slut endnu, min stikkende ven! Klarer hun den? Det skal jeg nok sørge for. Vi ses snart, Tails. Jeg havde ikke klaret det uden dig.